Jeg vil lige starte med at sige undskyld for, at det blæser rigtig meget i dag. Det er en frygtelig dag, det her. Så jeg håber, I kan høre, hvad jeg siger alligevel. Og så vil jeg også lige sige undskyld for, at jeg har taget den her vandkants Danmark-jakke på med. Altså, jeg havde ikke andet. Og det er også lidt koldt. Så sådan er det bare. Men den passer godt til bilen. Fordi det her, det er den nye BMW X5. Og den i sig selv havde måske ikke været super interessant at tage med. Men det her, det er så... Ja, det er fordi, det er Gran Turismo. Det er et meget godt sted at være, ikke? X5 M Competition. Så det er den mest kraftfulde X5'er, du kan få. Okay. Jeg lavede lige hjulspind i en X5'er der. Damn it, man! I 1720, der skulle man bruge 2 heste til at pløje den her mark her. I 2022, der skal man bruge 625 heste for at hente en pizza. Det er lidt mærkeligt. Lad mig lige være den første til at slå fast, at den her bil absolut ingen mening giver. Altså det er påfaldende, hvor sindssygt det er. Eller spørgsmålet er, om den egentlig giver mening. Nej, den giver faktisk 100% mening, fordi den er bygget til det amerikanske marked. X5'eren er bygget til det amerikanske marked. Den er faktisk bygget så meget til det amerikanske marked, at den her bil er bygget i USA. Ja, på Spartanburg-fabrikken i delstaten South Carolina. Sammen med alle mine andre yndlingsbiler, nemlig X6 Coupé, X4, X3. Ja, that's right. Men det her er en X5 M Competition. Så det er en meget speciel X5, og man kan ikke gå igennem livet som bil interesseret, uden at nævne den bil, for det er det mest absurde BMW laver i 2022. Og prisen er forresten også absurd. En helt skravet, standard, spritny X5'er kan du få for 800.000. Får du en fin X5'er der? 3,2 millioner. Og, ja, jeg skal lige huske at sige det her, det er rigtigt her. Hvis du kunne tænke dig en ny X5 M Competition igennem Gran Turismo, så skal du trykke på banneret her. En af de her sider skal du trykke på et banner, så kan man ringe direkte til os og bestille sin egen X5 M Competition. Jeg har fået at vide, at der skal mere salgsfokus i mine videoer. Det må ikke være underholdende. Motoren. Det er jo, hvad det hele handler om. Og ja, det ligner en robotplæneklipper. Men altså, det er ægte kulfiber. 4,4 liters V8 biturbo, 600 heste, hvis det var en normal X5 M. Og nu 625 heste, fordi det er en competition. Det er samme motor, som sidder i en tilsvarende årgang BMW M5. Den er godt nok modificeret en lille smule for at kunne passe ind i sådan en cigarkasse her. For eksempel afstivning. Har I nogensinde set noget som det her før? Og det er ikke engang her, det er også her. Det er jo helt sindssygt, altså bare motoren i sig selv er monteret direkte på bilens stålskelet. Altså afstivninger er alle steder, også her bagved. Og det er simpelthen fordi, altså du ser ikke engang det her i en normal M5'er, og det er fordi bilen ikke er beregnet til det. Husk nu på, at en BMW X5 er beregnet til 240 hestekræfter. Altså bilen har et mærke tyngdepunkt. Det er derfor, de bliver nødt til at gøre det her. Og det har sin fordele, men det har også sine ulemper. Der findes ingen biler som den her. Ingen bil. Den er fuldstændig sin egen. Fordi alle andre luksus-SUV-producenter, såsom Maserati og Porsche og Audi og sådan noget, de prøver at skabe en vis form for diversitet i deres kørselsmoduser. For de ved godt, at der er forskellige typer kunder til deres biler. Men det her er så hardcore. Altså, BMW har ikke engang prøvet. Ikke engang forsøgt. Can we get serious now? Der er ikke noget komfort. Der er ingen komfort i en X5 M. Lige meget hvilket mode du kører i, så er det shit. Det er det. Og det tror jeg i og for sig også godt kunden ved, for ellers ville man ikke købe sådan en bil her. It was at this moment that he knew. He fucked up. Hvis vi lige starter med at kigge på spækket af den her X5'er, så vil jeg sige, at den er
smagfuld sammensat, og især fordi det er en competition-udgave, der får du jo sorte elementer rundt omkring på din bil. Sorte detaljer, som gør den lidt mere sporty at se på. Og det er en god ting på den her, fordi nyrerne på de nye BMW'er er gigantiske. Det ser sindssygt ud, men jeg vil sige, når de er sorte, så gør det ikke så meget. Så er det som om, de bliver lidt mindre. Og det kan jeg virkelig godt lide. Bevæger vi os væk fra nyrerne og ned til fronten her, så er det her bare den største BMW M-front, jeg nogensinde har set. Den er kæmpe, og så er den åben. Den her bil må have brug for så meget køling, for den er lige så åben som ribbevaren. Alt er åben. Man kan proppe kæmpe sten derind og store frugter og sådan noget her. Det er direkte gennemgang, direkte ind til motoren. Og så er alle elementerne jo sorte. Altså den er sort, og diffuseren er sort og sådan noget her. Og selv dit X5 M-logo er sort. Altså, sensationen er absurd, fordi selvfølgelig føles den hurtig. 3,8 er meget hurtig, men du sidder lige så højt som i en bus, så det er jo endnu vildere. Når du sidder tæt på jorden, så er det jo bare sådan, det regner du med. Men det her, det er jo bare, det er bare unaturligt. Wow. Og så er det også dens 750 Nm. 750 Nm, det er det, den har. Men de er alle sammen disponible fra 1800 omdrejninger. Og det er på grund af de her turboer her. Så den skal ikke tæskes op i det røde felt, før den flytter sig. Du skal bare røre på din speeder, lige meget hvilket gear du er i. Så kører den. Så er der afsted nu. Fordi det her er den sprit nye X5'er, så får den også BMW's nyeste lygter. Det der hedder BMW Laser Light. Og det kan man se på de her små plastik ting inden lygterne, at det er meget nyt og dyrt. Så har den andre fælge, nemlig Competition fælge, som kun er lavet til Competition modellerne. Men det der er sjovt her, det er, at forhjulene er mindre end baghjulene. 21 tommer foran og 22 tommer bagved. Har ingen anelse om hvorfor. Men det gør det i hvert fald sværere at bestille hjul, end man lige tror. Okay, præstationerne er således. 3,8 sekunder fra 0 til 100. Fra 0 til 200 er det 13,4 sekunder. Og så kører den så 300 km i timen på toppen. That's a lot. That's a lot. Og så er der bremserne. Det er store stålskiver, ventilerede stålskiver. Altså kalibren foran trykker med 6 stempler ind, så den skal nok kunne bremse i hvert fald 3 gange. Fordi det er ikke muligt at få den nye X5M Competition med keramiske bremser. Og det synes jeg er rigtig underligt, fordi den her bil den vejer 2,3 ton. Den her bil har det, der hedder M-Drivers Package, det vil sige, at den kan køre 300 km i timen. 300 km i timen, 2,3 ton, bremse ned 3 gange fra 300 til 0. Ja, så lever din bremser varme, og så ryger du ind i en hest. Jeg kan ikke holde ud af den her jakke på mere. 3 hours later. Og så er der interiøret. Og det er hvidt. Wow. Det kan godt være lidt farligt, vil jeg sige. Altså, det er ligesom at tage på Roskilde Festival i brudekjolen. Der kommer brudt på et tidspunkt, og så kan man ikke få det igen. Det er generelt farligt at vælge noget, der er hvidt, som du bruger hver eneste dag. Det tror jeg, enhver vil give mig ret i. Men når det så er sagt, så er kvaliteten herinde bare, the best a man can get. Altså, BMW kan sit kram, ikke? Hele instrumentbrættet heroppe er selvfølgelig svøbt i læder, ligesom 95% af alle vores biler, vi viser på Gran Turismo-kanalen er. Dørene har læder, og så har den sådan noget honeycomb perforeret læder her i dørene. Også rigtig fedt. Syninger her, carbon her, mere syninger her i din midterkonsol. Super lækkert. Selv læder her med din radio. Så hele din konsol her selvfølgelig også kulfiber. Her er der læder. Altså, og så har den det bedste Alcantara, jeg nogensinde har rørt ved her i loftet her. Selv dine små solskærme er svøbt i Alcantara. Mercedes er nok en af de bilproducenter, som altid har været mest glade for at fylde deres kabine op med lys og striber og farver og alt muligt shit, ikke? Altså, BMW kan også godt gøre det. Men på en lidt mere sofistikeret måde. Prøv lige at lægge mærke til de her små lysdioder, som sidder hernede. Man vil ikke se det, hvis man ikke vidste det. Men om natten, så lyser den her bil op, som det også er Las Vegas. Og du kan selvfølgelig sætte farverne, som du gerne vil have det. Det er en meget, meget cool detalje, som får bilen til at virke lidt bredere, lidt større og lidt mere sci-fi. Det er det, folk gerne vil have i 2022. Den her bil har ikke noget komfort, fordi den skal kunne én ting. Det er at køre ubeskriveligt stærkt og også opbygge hastighed som en almindelig sportsvogn. Og det, der er så vildt, det er, at jeg tror, at den her bil faktisk har launch control. Det er insane, hvis den har det. Det, man skal gøre, det er, at du skal stoppe op her, og så skal vi lave lige en 0-80. Den er 3,8 fra 0 til 100, og det er fuldstændig vanvittigt for en bil, der vejer 2,4 ton. Du trykker den her ind her, hold den i bund,
Det er din ESC-knap. Så går det af totalt. Ja, kørsel uden stabilisering. Så skal du have den over i manual mode. Og så skal du have den i sport mode. Det er den vist nu. Og så skal du have foden på bremsen. Og så skal du bare smadre din speeder helt ned i bunden. Og så går den selv ind, og så siger launch control aktiv. Og så ser vi, hvad der sker. Jeg tror, det er ret voldsomt, det her. Ja, launch control aktiv. Go. Åh, svimmel. Det er mit svimmelhoved, der for satan. Sound good? Yes, sir! Bagpå har du et kæmpestort X5M Competition logo. For X5M'et er sort. Så har du fire store udstødningsrør, som er sorte. Og fordi det er en competition, så får du helt automatisk sportsudstødning. Og jeg vil sige, at det er godt, fordi der er lidt problemer med lyden på de her X5'er og også på M5'erne. Det er fordi, at tændingsrækkefølgen på de her V8'er her er ikke amerikansk V8-agtig. Så du får lidt sådan en, du får en 4-cylinder lyd. Jeg kan lige åbne bagklappen, så hjælper det lidt. Nu kan jeg godt mærke, at jeg begynder at blive en lille smule aggressiv. Men det er ikke BMW's skyld, fordi at, altså, vi er i Danmark lige nu. Jeg er i Danmark, og det håber jeg også, I er klar over, hvor vi er. Og derfor er det her en europæisk version. Hvis vi havde været i USA lige nu, så havde vi haft en amerikansk version, og de amerikanske X5M'er Competitions, de larmer markant mere. Fordi i Danmark, der har vi noget, der hedder støjregulationer. Ja, det er Enhedslisten og Socialdemokratiet, der mener, at vores styr ikke kan parre sig, hvis der er en X5M Competition, der accelererer på en landevej langt ude på landet. Eller gamle mennesker, der har depression. Det er det værste. Øj. Jeg siger bare fuck. Fuck. Jamen, bruger de for meget eller for lidt? Fuck. Og så er der bilens sikkerhedsseler, fordi det her det er jo en competition-udgave. Så skal vi nævne sikkerhedssælerne. Det er ikke normalt et spændende emne, men her er det faktisk. Og prøv lige at se ud i kanten her. Lyseblå, mørkeblå, rød. BMW M-divisionens nationalfarver. Det er også på din sele. Du får også betale for det. Men det er der. Så er der lige en enkelt ting, som jeg godt kunne tænke mig at spørge BMW's designer om. Hvorfor er det her X5M Competition logo skævt? Jeg kan simpelthen ikke lade være med at sidde og kigge på det hele tiden, og det ser skævt ud. Det forstyrrer mit OCD-øje. Bilen er udstyret med en meget spændende option, nemlig The Executive Package. Det vil sige, at det er en pakke til direktøren. Det er åbenbart kun direktører, der kan lide det her. Det her det er to kopholdere. Og nede i de kopholdere, der er der to knapper. Der kan du vælge, om du vil have kølet din Fanta, eller du vil have varmet din Fanta. Den her bil har jo som standard permanent firehjulstræk, som er meget smart. Det er det her X-Drive-system her, som kan fordele kraften ud på de hjul, der har brug for det. Men det, der så er lidt vildt her, det er, at du går ind under car setup der, og så har du muligheden for at tage dit X-Drive-system ud af firehjulstræk, og så over i det, der hedder 4-wheel drive sport. Og hvis du gør det, så skal du holde din ESC-knap i bund, og så har du mulighed nu for at putte den over i 4-wheel drive sport. Og det gør bare, at den sender endnu flere kræfter ned til baghjulet, så du faktisk kan drifte i din store SUV. Come on. Altså, og bilen kommer altså også med et M-sports differentiale bagpå. Og så siger BMW's ingeniører, at den her bil er udviklet til at køre på track 6 dage om ugen. Altså oliesystemet, kølesystemet er opdateret sådan, at den kan tåle at køre på bane. Ja. Bilen er meget digital, fordi den er ny. Og derfor har du tre skærme. Du har din egen skærm til føreren, hvor du har speedometer og omdrejningstæller. Så har du din infotainment-skærm. Og så har du en lille gemskærm, som du ikke kan se, medmindre du tænder bilen. Så det gør vi. Nå, er det her. Her! Det er din klimaanlægsskærm. Jeg ved ikke helt, hvorfor den er der. Men der kan man se, hvor varmt man har det inde i bilen. Ja. Det er fint, måske en lille smule unødvendigt, men hvad der er mere unødvendigt, det er den her knap her. Herover der har du muligheden for at sætte varme og kulde på dit sæde. Og i de fleste biler så har du to knapper. En til varme og en til kulde. Men her har du kun én. For trykker du på den her knap her, så kommer du ind i dine indstillinger. Og her har du mulighed for at sætte varme eller kulde på sædet. Det havde været nemmere med én knap, i stedet for når man skal tænde varme på sædet. Man skal ind i et infotainment-system og gøre det. Altså. Men igen,
Jeg ved ikke, hvorfor de gør det. Fordi det her er en competition-model. Så fortsætter competition-elementerne ned langs bilens side. For eksempel her har du en sort competition-vent. Wow. Og så har du også dine M-sidespejle, som han ikke har valgt at polstre i carbon fiber. Han har bare valgt at gå efter det sorte look. Fint. Så er der det, der hedder shadow line. Der kan I se her, dine lister rundt om dørene. De er sorte. Til dine tagrælinger er sorte. De siger, det er fedt. Så er der bagsæderne. Ja, hvad skal jeg sige? Det er ikke en SUV-coupé, så der er plads. Der er plads til tingene, og jeg får rullegardiner, og det hele er skide godt her ved i. Jeg kan også sende på en varme side, så der er ikke mere at sige. Det er en SUV, og så er der det, BMW kalder den lange, kolde, stive finger. Og det er, de har også et andet ord for det, det hedder gesture control. Og det vil sige, at du kan skrue op for radioen bare ved at bevæge din hånd. Sådan her. Ja, altså det fungerer faktisk rigtig, rigtig godt. Og når du lige er, når folk forstår, hvad du laver, så giver det jo mening for dig selv også. Men altså. Din midterkonsol har knapper her, som er meget specielle. Jeg synes faktisk, nogle af dem er rigtig interessante. Altså den første her, det er knappen her med et kamera på. Og den bruger du, når du skal parkere. Hvis du ikke kan finde ud af at parkere, så har BMW's parkeringssystem nogle kameraer omkring bilen, der sørger for, at du ikke kører ind i noget. Så kører du ind i noget, så skal du bare ikke køre bil, mand. For det er det bedste på markedet. Hjulene drejer. Det kan man se her. Men blinklyset, det har de valgt at spare væk på deres bil. Men man kan grose den for, at bilen er samme farve på skærmen, som den er i virkeligheden. Det synes jeg ikke er dejligt. Ja. Så har den også noget, der hedder en vaskehalsfunktion. Det vil sige, at den kan filme bilen oppefra, når du kører ind i en vaskehal, så du ikke kommer til at skrave din fælge. Din competition-fælge. Hernede under, der har du knappen til udstødningen. Den kan man tænde eller slukke. Så når den er slukket, lyder den ikke så godt, og når den er tændt, så lyder den faktisk heller ikke så godt. Så er der en knap her, der hedder M-mode, og der kan du vælge mellem tre forskellige køremoduser. Det første modus, det er det, der hedder road. Det er til normal kørsel, der er bilen relativt hård. Det næste mode, det er det, der hedder sport. Det er til sporty kørsel, der er bilen relativt hård. Og så er der det, der hedder track mode. Og for at komme i track mode, der skal du holde knappen inde. Så åbner den op her, så skal du lige acceptere, at du gerne vil track mode. Så kommer du til track mode, og der er bilen relativt hård. Du skal ikke køre mere end 12 cm, før du kan mærke, at det her ikke er en normal X5'er. Altså selv de mindste bump på vejen gør, at du kan mærke det hele bilen. Det er absolut insane. Det her, det er en dag dens comfort mode. Den står i efficient motor, undervogn, comfort, styring comfort, bremse comfort, alt er comfort. Men det er så langt fra at være en normal X5'er, som det overhovedet kan være. Selvfølgelig er undervognen hård, det er klart, men de har også sat hårde dæk på. Altså dækkene er hårde gummi, for at den kunne klare alle de hestekræfter der. Hvad fanden er det for noget, altså? Det er en SUV, det her. Folk køber dem, fordi de skal være bløde. Det skal lige nævnes, at når du er i sport og track mode, så er det som om, at bilen transfigurerer sig selv fra det normale vejmode. Fordi speed and response, lyd, affjedring, bremser, styretøj bliver bare strammet fuldstændig absurd op. Det vil sige, det føles faktisk ikke som en stor X5'er mere. En lille smule, men ikke meget. Og jeg fatter ikke, hvordan BMW's ingeniører har klaret den. Jeg kunne virkelig godt tænke mig at prøve at vise jer, hvordan den her bil fungerede på en bane her, fordi det er utroligt, hvad BMW har gjort ved en X5, fordi den føles oprigtigt. Den føles oprigtigt som om, at den er lille, altså den føles mindre end den er, og det er ufatteligt, man kan have din X5'er. Det er vildt, mand. Fordi det her er en meget dyr bil, så er der selvfølgelig også massage i dine kæmpe sæder, og det er god massage. Der er smæk på, men du kan også vælge varme i din armlæn. Ja, ja. Så lige får noget massage, og så kan du få det her til at blive varmt. Det er fedt at få varmet sin arm. Og så er der selvfølgelig det, som alle M-entusiasterne elsker. Og det er inklusive mig selv. Og de har fået et nyt design, fordi det er den nye M-vogn. De røde knapper her midt på rattet. Mange folk tænker sådan, hvad fanden er det? Men jeg ved det godt, og det ved jeg også godt, I gør. Det her, det er dine M1-modes og dine M2-modes. Det vil sige, at du kan forudprogrammere din bil til, hvor vild den skal være, når du trykker på den røde knap. Hernede på din setup-knap her, der har du mulighed for at sætte din undervogn, og din motor, og din styring, og din bremse, og dit firehjulstræk, som du gerne vil have det. Noget, der passer til dit humør.
Men hvis du en dag gerne vil låne din bil til din far, som er mere sindssyg, så kan du forudprogrammere det til din far. Det vil sige, han skal ikke ind og sætte alle mulige shit op. Han skal bare trykke på M1. Sådan vil. Men det, der bare undrer mig en lille smule, det er, at hvem er det, der køber de her X5 M Competitions? Det er jo en sindssygt dyr bil, så der er jo ikke nogen unge mennesker, der har råd til det. Så det er jo ældre mennesker. Og ældre mennesker, de har problemer med knæene. De har diskusprolapser og stiv nakke og går med suspensorium. Er det her virkelig den rigtige bil for dem? En kæmpe stor, hård, tung SUV? My god. Ja, måske. BMW's infotainmentsystemer har altid været ok. Måske lige i 2010, der var det meget forvirrende. Men de kan deres kram. Du har nemlig muligheden for selv at vælge, hvad du gerne vil. Om du vil bruge dine fingre, eller du vil bruge en drejeskive. Altså, de to ting synes jeg egentlig er ret fedt, for jeg vil nok bruge den her drejeskive mere, end jeg vil bruge mine fingre. Men det er bare meget klart, og det er meget intuitivt, og det er nemt at finde rundt i sådan, for det meste, det der med sæderne er ikke så godt. Men alt andet er rigtig godt, og så er det bare meget, meget hurtigt reagerende. Det jeg dog vil sige, som er en lille smule kritisabel, det er, at det er et meget uinteressant display, du har her til føreren. Fordi du kan ikke noget. Du kan ingenting. Altså alt det, der foregår her med kort og navigation og smarte modes og sådan noget der, du kan ikke noget. Du kan kun se, hvor hurtigt du kører. Og det er måske også meget fedt, men jeg er bare blevet så vant til, at alle biler kan alle mulige shit herinde, ikke? Men du kan ingenting. Og så er der rettet. Altså, BMW er nogle gange gode til at lave ret, og andre gange er de ikke så gode. Og det her, det er nok desværre en af de gange, hvor de ikke har været så gode, fordi rettet er meget tykt. Det er sådan, ligesom at holde om en kæmpe stor spejepølse. Jeg vil hellere have et tyndt ret. Men det er lækkert. Det er meget fedt. Det har syningerne fra M-færgerne hernede, og det er selvfølgelig syet i hånden, det her. Det er flot. Men det er ikke mit favoritret. Fordi det her er en bil til amerikanerne, så har den også lidt amerikansk i sig. Går du under dine menupunkter, så kan du finde et menu, der hedder Experience Modes. Og det tager så lang tid at forklare, men næsten ikke engang orker det. Men det er sådan, hvis du gerne vil føle dig rig, hvis du gerne vil føle dig sådan dygtig til at male, og hvis du gerne vil føle dig sådan bare, ligesom du er i sommerhus og sidder og hygger dig med en blå Nykøbing. Det er det. Så hvis du trykker for eksempel på gerne være rig, så tilpasser den atmosfæren i bilen, som rige mennesker godt kan lide. Det skal være køligt. Der kommer lidt sådan noget baggrundsmusik, som du sad i en lounge. Og så kommer der massage, altså hotstone massage. Og så den kører det, ikke også? Nej, det er dumt, mand. Hvem er det, der bruger det der? Hvem er det, der bruger sådan noget? Hvem er det? Tusind tak, fordi I så med. Hvis I sidder derude lige nu og tænker, sådan en X5 M Competition, den kunne jeg da egentlig godt tænke mig at have. Sådan en vil jeg gerne bestille. Så tryk på linket heroppe og ring direkte til Ulrik, og så lad ham finde tilsvarende model til dig. Det tror jeg, alle vil blive glade for. Og ellers så husk at subscribe. Der kommer mere video lige om lidt. Og så kommer der også rigtig meget til juni af andet. Så vi ses, og have en god lørdag og søndag. Husk at drikke lidt øl.